så klapper man det i gang. Mit navn er Jonas Schmidt. Jeg skal fortælle om tre politiserier, jeg synes, du skal se. Politiserie nummer 1, som jeg vil snakke om, det er serien The Wire. Come on. The Wire handler kort fortalt om en politienhed, som skal få bugt med narkoen i Baltimore. Vi følger karakteren James McNulty, som er spillet af Dominic West. Location: Barksdale's stash. Instead of sitting on it and making cases off it, he wants us to write a paper and take the door. Det jeg synes The Wire kan, som er rigtig smukt, det er at man kommer igennem alle samfundslag. Du kommer ned på havnen og ser hvordan havnearbejderne arbejder. Du er på nyhedsmedierne, man er på en avis i en sæson. Du kommer forbi rådhuset, hvordan arbejder de her, hvordan tager de sig af de her narkosager, som det hele jo egentlig handler om. The Wire er jo en af mine yndlingsserier, og jeg har slet ikke tvivl om, at den skal have 6 stjerner ud af 6. Og hvis du ikke har set The Wire, så skal du se den lige nu. So who's my daddy now? Politiserie nummer 2, jeg skal snakke om, er serien True Detective. En serie, der startede i 2014, og der er lavet 3 sæsoner. Jeg har fokus på første sæson, som jeg synes er absolut den bedste. You're fucking unbelievable, boy. You know about this? I'm not sure what we're talking about here. Det er Nick Pizzoletto. Det hedder han, jo det hedder. Eller han Pizzoletto. Det er lige hængende. Pizzolatto. Det er det dummeste navn i verden. Matthew McConaughey og Woody Harrelson spiller de 2 betjente. Faktisk har jeg ikke set nogen spille betjente lige så godt som dem nogensinde. De er virkelig gode. True Detective er også en dyster politiserie. Der er alt humor at redde ud af den. Ikke fordi humoren ikke kan være der, men fordi at for de her betjente har det været så hårdt at komme til bunds i den her sag, at det har kostet dem alt. Det lyder som om, det er super deprimerende. Det er det ikke, fordi at det er også smukt samtidig at se nogle mænd arbejde virkelig for deres sag, og det er det, de gør her. Vi skal til at give stjerner. True Detective får 6 stjerner ud af 6. Jeg ville gerne give den 7, men det kan man ikke. Den er fantastisk, og hvis du ikke har set True Detective, så skal du gå hjem og se 9. Så skal vi til den tredje politiserie. Og det er rosinen i pølseenden, og jeg har gemt det aller bedste til sidst. Der er ikke lavet noget, i Danmark i hvert fald, der er lige så godt. Nej, måske i hele verden faktisk, er der ikke lavet noget, der er så godt som det her. Den handler om politiets aktionsstyrke. Dengang der hed det PIS, politiets indsatsstyrke. Og her der får man faktisk et indblik i politiets arbejde, som man aldrig nogensinde har fået før, og heller ikke efter. Min bøskal er et lille lort der. Nej, det er i orden, det er i orden. Ej, det var han, du mente, okay. Det er nogle fantastiske skuespillere, der spiller de her betjente. De spiller så fantastisk, at man faktisk tænker, er de dem, eller er de ikke? Men det er faktisk skuespillere. Hvis vi ikke var der, så ville der være Ragnarok. Der ville være F-16 i gaderne. Der ville være tanks. Blandt andet er Rasmus Bjerg med, som er kendt fra John Mogensen-filmen, for eksempel. Jeg har kraftedeme, at jeg ikke engang har fået mor med. Bettina, hun siger bare, nå, men kan du så ikke tage en gulderøg med? Men er du stadig på kur, eller hvad? Jeg har kraftedeme ikke fået kø i 3 dage nu. Så har vi en betjent, der hedder John Smith, som er spillet af en anden skuespiller, som er spiller sindssygt godt, faktisk. Det er en af de bedste præstationer, jeg har set i Danmark. Nogensinde, hvis ikke den bedste. Man er ikke vred, selvfølgelig, vi er professionelle, men det er en kollega. Jeg gad godt se mere med John Smith. Nu må vi se, om det kommer på tapetet. Han er i hvert fald en fantastisk dude. Også privat tror jeg, han er rigtig flink og sej. Eller vildt god serie. Og så til stjernerne. Politiets indsatsstyrke skal selvfølgelig have 6 stjerner ud af 6, fordi det er noget af det bedste, der er lavet i Danmark. Var du oppe med din mor her i weekenden? Ja, jeg var oppe med min mor i weekenden. Det er fandme som om, du ikke har nogen venner. Hvis du ikke har set den, så se den på TV2 Play. Den er rigtig, rigtig god. Jeg skal i hvert fald hjem og se den igen nu.